Dække. Og her er de to mandskaber lined op foran den store tribune. Den danske nationalmelodi, og vi stopper med det, for SNG har ingen har frabedt sig, at der spilles en national hymne, al den stund, man ikke rigtig ved, hvad der skal spilles. De har jo heller ikke noget flag, men stiller op under UEFA's flag. Her har vi Danmarks holdopstilling, og lad os nævne, at der hos danskerne er tre jubilarer. Det er nummer 5, Henrik Andersen, der spiller sin landskamp nummer 25. Nummer 11, Brian Laudrup, der spiller sin landskamp nummer 25. Og nummer 3, Kent Nielsen, der topper med 50 landskampe i aften. Og sådan skulle opstillingen på banen se ud. Michael naturligvis mål, og så Anfører Olsen som sweeper, markeringsspillere, Sivebæk og Kent Nielsen. Og så en midtbane bestående af fire mennesker. Fra højre, Vilfort og John Jensen, Christofte og Henrik Andersen. Og så Brian Laudrup som forbindelsesled mellem den midtbane, og så de to forreste fremme, nummer 15 Ben Christensen og nummer 9 Flemming Poulsen. Og her SNG, der stiller op i den usædvanlige formation, eller i hvert fald med den usædvanlige besætning, at der er 7 spillere fra vesteuropæiske klubber. Nummer 9, Sergej Alenikov, som ligger på venstre side af midtbanen, sandsynligvis var også med i kampen i Idrætsparken i 85, og det samme var nummer 5, Kuznetsov. Men ellers er det vel nummer 7, Mikhailichenko, og nummer 6, Shalinov, vi skal lægge mærke til. Et stærkt mandskab, der blandt andet eliminerede Italien på vej til Europamesterskaberne. Men her er altså de to anførere, Lars Olsen fra Danmark og Kanchelskis fra SNG, og det er jo Peter Schmeichels klubkammerat fra Manchester United, og her har vi så dommeren Andrew Wilson Waddle. Og så er det vist lige før, vi er ved at være klar til denne interessante opvarmningskamp, hvor vi kan få et fingerpeg om det danske holds styrke før de vigtige kampe i Sverige, hvor vi jo spiller den 1. den 11. juni mod England, og så den næste den 14. mod Sverige, og den forløbige sidste, man ved jo aldrig, den 17. mod Frankrig. Heldigvis kan man sige, at de to hold ikke i pulje sammen. Jeg har nævnt Danmarks tre kommende modstandere, og i Sverige er SNG i pulje med Tyskland, Holland og Skotland.
Sivbæk. Godt spillet til Ben Christensen. Og Richard Møller Nielsen har jo også på pressemødet i går sagt, at der skal spilles mere offensivt. Vi skal vise, hvad vi kan, og lad os bare se det, så vi ikke får fodbold på stedet. Og fodbold, hvor det danske hold bare spiller for at begrænse et nederlag. Det er der simpelthen ingen grund til. Det kan være, at vi kan drille de store i Sverige, og i hvert fald kan holdet spille frigjort, når man tænker på de svære betingelser, det har haft forud for europamesterskaberne. Men med hensyn til det danske spil, så er det altså meningen, at John Sivbæk, der har bolden her, og Kent Nielsen skal dække op foran Lars Olsen, men Sivbæk naturligvis, ofte i et samarbejde med Vilfort, som vi netop så her, skal gå med frem for at åbne på højrefløjen, mens Henrik Andersen har til opgave at sprede eller lukke op på venstre. Det er sådan, at banen her i Brøndby er efter ombygningen blevet temmelig stor. Tidligere havde den et mål, der sagde 102 gange 64. I dag har den et mål, der siger 110 gange 74, og det skal naturligvis udnyttes. Det er jo interessant at se på det danske landshold, at der i startopstillingen er 8 spillere, der tidligere har spillet på Brøndby. I det John Sivbæk, Flemming Poulsen og Henrik Andersen er de eneste 3, der ikke har. Her den russiske målmand, Tjatjatov. John Jensen, Ben Christensen. Direkte spil. Det stopper nummer 5, Kutnesov. Og kampens første forsøg. Det er Kutnesov. Men ved min side, der har jeg Niels Christian Holmstrøm, tidligere kanoncenter foråret hos KB, dengang der også var noget af det, i første række og også i Frankrig som ind, men nu ellers, så er han hos Team Danmark. Og Niels Christian Holmstrøm, det må sige så være en kvalificeret modstander, vi har i aften. I allerhøjeste grad. Russerne har denne her kamp som den sidste forberedelseskamp, inden det går løs i Sverige, hvor de jo også har nogle skrappe modstandere, de skal møde. Og det er spændende at se, hvordan det danske hold kan matche det her. De er startet i en for det gamle Sovjetunion, og nu er SMG typisk opstilling med 3 mænd i forsvaret og så en meget bevægelig 5-mands midtbane. Og det er noget, der kan blive interessant at se, hvordan vi danskere, så nu John Jensen her, der skal op og presse russernes midtbane, hvordan det lykkes for os. Ja, vi må jo i hvert fald sige, at med hensyn til den midtbane, der har de to særdeles gode folk på fløjene. Kanchelskis med nummer 8 i højre side, og nummer 6 er det Igor Chalimov i venstre. Og det er jo folk, som vi også kender fra tv-skærmen, hvor Chalimov, der slår sine folder i Inter i Italien, og Kanchelskis i Manchester United har haft en fin sæson til det. Lidt heldigt, at Peter Frank er i bolden her. En lille misforståelse mellem ham og Christoffer, tror jeg, det var. Og det er jo netop det, man skal passe på i disse kampe mod skrappe modstandere. Ikke at forære noget væk. Det er holdene, det er modstanderne for gode til.
Flemming Poulsen. Men suverænt spillet af Charlie Moss. Og det rumrede af Sivebæk fra Mikhail Lichenko. Brian Lambrup. Og der kører, der han har haft et samstart med sine træk ind foran. Nummer 10, Mikrodolski. Lignede klart til strædestak. Lad os prøve at se her, hvor Brian Lambrup søger ind i feltet. Kører den direkte vej, og det er netop det, vi har brug for. For at se taklingen, der kommer ind. Der er sletter ben med Brian Lambrup. Her burde der være strædestak. Og netop Brian Laudrups evne til at udfordre modstanderne på kanten og inde i strafbarfeltet kan være en helt afgørende faktor også for både kampen i dag, men også vores præstation generelt i EM-slutrunden. Interessant med Kim Vilfort, der har nummer 17, bolden her. Liggende helt ude i højre side, den plads, John Sivebæk plejer at spille. Og netop derfor mulighed for at samarbejde med de to, i det Sivebæk ligger lige bagved. Nummer 9 inde på midten er Alenikov. Og her Chalimov. Mikhail Lichenko. Så det er godt, at tilskuerne bakker vores landshold op, så de kan få selvtillid og et herligt rygstød, inden de skal til Sverige. Lægger et stort stykke arbejde mentalt og psykologisk for Richard Møller Nielsen i den kommende tid, hvor flere af spillerne havde indstillet sig på en sommerferie. Og sådan noget som tempoet og råstyrke, det er vel også det, Niels Christian, at der i dag virkelig skal vise sig at være god nok hos danskerne. Bestemt det er helt afgørende i internationale fodboldkampe, at man har den fysiske nærkampstyrke og at man har overskud til at holde ikke alene tempo i kampen, men også at kunne temposkifte, når det er nødvendigt. Som for eksempel her nu, hvor Brian går i, og Sivebæk rykker med. Ganske glimrende dansk spil. Og og det var så man lige ved, at John Sivebæk havde fordoblet sin scoring på landsholdet. Det anspiller de landkamp nummer 77 i aften, har kun scoret en enkelt gang, og det var faktisk på samme façon, han her fik afsluttet, da han i 85 scorede mod Irland. Vi vandt 4-1 på udebane. Det er også interessant, at Richard Møller Nielsen har valgt John Sivebæk i dag i det centrale forsvar, som dels markeringsspiller og dels, som vi så, en spiller, der kan løbe med i position på bekostning af Torben Piknik fra 1903. Lad os nu lige se Flemming Poulsen. Og her er Vilfort. Og det er rart at se, at spillerne har prøvet at køre selv. Burde også der have været frispark efter Vilforts snævere træk. Men det fik vi heller ikke. Men du var ved at sige noget om Sivebæk og den måde, der stilles op på. Ja, hvis man kan se det i kampen her, at russerne har to meget, meget bevægelige forwards i Kirjanov og Kulivanov. Og de flytter sig i hele banens bredde. Netop på den her store bane her i Brøndby er det væsentligt at have markeringsspillere, som også kan flytte sig i områderne og samtidig gå med i spillet. Og det er jo interessant at se, hvordan det danske forsvar får dæmmet op for disse to meget bevægelige angriber.
jubilaren Henrik Andersen fra Køln. Og her Richard Møller Nielsen i midten og den piberygende Kai Johansen, holdleder gennem mange år, var med i hele Sepp Piontek's periode. Som en fikst lavet af nummer 15, Kolivanov. Igen Brian Laudrup, plads i venstre side. Og heller ikke der, men det kan da godt ske, at den skotske dommer Andrew Wilson Waddles slet ikke har frispark på programmet. Nå, her fik vi et enkelt. Nu har der været tre benspænd, synes jeg, hvor man sagtens skulle have fløjtet. Men de står sandsynligvis sidst i den regelbog, han har. Lad os lige se her, hvor Brian Laudrup kører rigtigt over i det tomme rum. Og hvor så nummer 13, Kirill Yakov, bagfra ulovligt tager bolden fra ham. Men ellers synes jeg en optimistisk start. Hvis Christian er det danske landshold. Helt bestemt. Der var en del skepsis i går på pressemødet over, at om nu Richard Møller var helt ærlig, da han sagde, at han ville spille lidt mere offensivt, men jeg synes, starten har været frisk for det danske hold, og bestemt de takter, som vi håber at se endnu mere af i fortsættelsen. Masser af plads til John Jensen. Mihaly Tjanko lægger bolden på fødderne af Chalimov. Så er der åbnet. Uha, forsøgte at føle bolden over i det lange hjørne. Men kom heldigvis for meget under den, men ellers godt set her af russernes Igor Chalimov. Lad os lige se det igen her, hvor Peter Schmeichel dækker det korte hjørne. Og det er jo en anden facet, som er vigtig at læse i denne her kamp. Richard Møller talte om på pressemødet, at vi skulle bruge denne her kamp til at lære af de eventuelle fejl, der stadigvæk var på holdet. Og netop ved boldtab og modstanderen, der kommer i hurtig modangreb, som vi så her, er det vigtigt, at vi har stadigvæk har garderingerne tilbage på banen. Så. Denne gang frispark til Kevin Ford. Det går ud af nummer 3, Karadze. Spillet af Brian Laudrup og Vilfort. Og danskerne kan gøre sig klar til kampens første hjørnespark. Og det er Christofte. Og han får lov at prøve igen. To bolde for en krone, som vi sagde i gamle dage. Ja, eller tre hjørnestrækket mål, men den går vel ikke i dag. Spil et kvarter. Stadig 0-0. Så igen nummer 15, Kolivanov nede og hente bolden, og et hurtigt SMG, Hans Heinrich, men også Henrik Andersen.
Og det er noget af det, vi også skal lægge mærke til hos det danske hold. Når vi har været i angreb, så skal vi hurtigt hjem, for det kommer til at gå stærkt i Sverige, når modstanderne kommer bullerne. Jeg tror, at det forestående EM vil udvikle sig til, eller kommer til at bestå af mange tempofyldte kampe. Og netop derfor kan det være spændende at se, om vi kan stå distancen på det område i aften. Men selvfølgelig ikke spille hurtigere, end vi magter. Og det gør vi heller ikke i øjeblikket, kan jeg se. Nej, men det der er væsentligt, er, at det danske hold formår at sætte en rigtig rytme i sit eget spil. Fastholde angrebene som her. Vindfors, der var med fremme på dette indlæg fra Kristofte. Godt forsøg. Bolden skruer væk fra målet og ramt perfekt af Vindfors, som man godt kunne have ondt her efter 17 minutter at have bragt Danmark foran 1-0. Men godt søgt ind af Kim Vilfort. Mihaly Tchenko udsat for et angreb bagfra, en takling bagfra af John Jensen. Lad os lige se her. Og John i en hissig boldjagt rammer ham med venstrebenet. Og det kunne man måske nok undgå i den slags venskabskampe, så tæt på en stor turnering. Men det er jo den tredje landskamp for danskerne her i foråret. Den tredje officielle tabte 1-2 i Tyrkiet, vandt 1-0 over Norge. Og så er det lige pludselig blevet halvalvorligt i denne testkamp mod SNG. Inden vi skal over og spille tre, skal vi kalde det tællende kampe i Sverige. Og så vender vi tilbage til flere tællende kampe til efteråret, når VM-kvalifikationen står for døren. Og her Mihaly Tchenko får ikke ramt bolden ordentligt, så godt træk, inden han fik fyret løs. Og vi kan vel også blive enige om, Holmstrøm, at det er lidt af en gave at få tre hårde kampe til at hærde holdet yderligere. Helt bestemt netop med sigte på VM-kvalifikationskampene til efteråret. Vi kan lære utrolig meget af de her kampe. Det skal ikke bare fordi vi skal over lære, vi skal også over selvfølgelig prøve at vinde de kampe, vi kan. Men det er vældig fint, tror jeg, netop at få afprøvet det forud for disse VM-kvalifikationskampe, som vi jo også gerne vil klare os godt i. Lavt op nede og tage del i det defensive. Kanchelskis, og til den bagerste mand, Oleg Kutnesov. Og igen et svagt skud fra SNG, det var Alenikov. Det er ellers noget af det, der tidligere har kendetegnet russiske spillere, at når de skød på mål, så var der virkelig tryk på. Her er det Richard Møller Nielsen, der folder hænder og beder om en god indsats, både i aften og lidt held og lykke i Sverige. Kristofte og Henrik Andersen er stukket af. Så vi er i en lidt vigtig fase i første halvleg, fordi efter et
friskt første kvarter, er det ligesom om russerne har fået dompteret vores midtbane, hvor vi jo rent talmæssigt er i hvert fald en halv til en hel mand i undertal, fordi vi har Brian Laudrup liggende som en tilbagetrukken forward, kan vi sige. Og der er det altså vigtigt, at vores midtbane holder fast, og vi ikke bliver udsat for f.eks. dette her. Kun Ivanov indenom. Og det er jo det, hvis ja, jeg kan se, at Vilfort og Sivebæk snakker lidt sammen. Hvis Vilfort er gået lidt for langt frem, og Sivebæk ligger inde på midten, jamen så er der jo mulighed for at stikke disse spidser afsted efter hjørnefladet i venstre side. Og det er jo det, der kan flænse et forsvar op. Godt snittet af Flemming Poulsen. Bent Christensen ved at komme igennem. Nummer 9 her er Lanikov hos SNG, en central person i russernes opbygning. Trækker sig godt fri og er som regel spilbar. En lidt hasarderet tilbagelægning fra Lars Olsen. Men igen får Peter Schmeichel fat i bolden. Fylder godt, når han går ud. Typisk spil fra russiske hold. Lejende let bygger de op. Bevæger sig hensigtsmæssigt. Og det ser ofte ud, som om de er 2-3 stykker i overtal, når de kommer derop af. Kutnesov. Og så et kanonskud. Og denne gang er virkelig kraft på, da vi har et tempo rykket af. Selv over riposten. Men igen et farligt russisk angreb, hvor spillet koncentreres i venstre side, og lige pludselig åbnes der til højre. Og igen er det Kutnesov, der går med frem. Spiller til daglig for Glasgow Rangers. Ja, det kan man næsten se på håret jo. Jeg tror også, det var sådan, inden han kom derover. Godt kæmpet af Bent Christensen. Brian Laudrup. Frispark naturligvis, men det er meget, meget svært for den russiske femmer Kutnesov at komme væk fra Brian Laudrup, der faktisk selv løber omtrent ind i ham der. Men han spærer godt nok, og derfor naturligvis helt klart frispark til Danmark efter dette sololøb af unge Laudrup. Det kan være, han har fået hold i nakken. Så er vi 2-1. Ja, ja. Richard Møller Nielsen til synelægende godt tilfreds med den danske start. Vi kan jo også sige, at det er en slags opvarmning for dig, Niels Christian Holmfond. Du skal jo med TV2 til Sverige og kommentere kampe blandt andre. Kampe skal du have SNG mod Tyskland. Ja, og Danmark mod Sverige nu, i stedet for mod Jugoslavien. Og det bliver da vældig spændende, og det er jo sådan, at denne her EM-slutrunde, hvad det jo nok selvfølgelig næsten altid er, men det er ligesom, man synes, at alle de gode fodboldspillere i Europa denne her gang er samlet i Sverige. Selvom det italienske landshold godt nok ikke er med, så er der altså mange af de spillere, som netop præger den italienske liga, som er med
for eksempel på de tyske og det hollandske hold, så det bliver en meget spændende turnering. Lad os nu se, om vi også har fået indøvet nogle ordentlige frisparksdetaljer, fordi dødboldsituationen er tit noget af det, der afgør jo internationale fodboldkamp. Christofte. Og det var i hvert fald udmærket udført i samspil med Flemming Poulsen. Godt ramt. Og det er Tjatjasov, der må give hjørnespark. Lad os se igen bolden op til Flemming Poulsen, og så lægger den lige til skud. Ja, Christoftes sparketeknik er jo legendarisk, og den kan vi få brug for nu også, når han sparker hjørnesparkene fra højre side med sit venstre ben, som er farlige. Godt kæmpe der, Christofte. Og spillet til Brian. Og en tunnel. Og helt utroligt, hvordan han tryller på så lidt plads. Der var vel en halv meter til mållinjen, og alligevel så lykkedes det Brian Laudrup at smide to russere. Der kom det godt i gang, og det vidner om, at det er Laudrup, der skal løfte det danske spil, så vi bevæger os over gennemsnittet. Der er heller ingen tvivl om, at det passer Brian ganske udmærket at have to frontløbere foran sig som Flemming Poulsen og Bent Christensen, som begge to er løbevillige og friskrykker i position. Det giver manden med bolden mange muligheder, også den mulighed at gå selv, når man har evnerne til det. Chalimov, der presser sig vildfort. Ja, det slipper han jo så meget godt fra. Og igen ind til den frie Alenikov. Og Zweipa. Kiryakov. Men udmærket forsvarsspil. Her er det danske hold, der hurtigt var hjemme for at dæmme op for russernes angreb. Vi nærmer os den halve time af første halvleg. Stadig 0-0 efter en opløftende dansk indsats og et par gode tilbud. Så fortsætter vi på den facon, kan vi som en med ro i sindet sende det danske landshold til Sverige og dyste mod de andre nationer. Denne her fase af spillet er noget af det, jeg mener, vi skal prøve at undgå. Vi ser, at det danske forsvar ligesom polerer med bolden i egen forsvarszone og ikke rigtig kan komme af med den. Og det er farligt, fordi hvis vi taber bolden i en frisk opspil der, hvor alle faktisk er løbet frem foran bolden, så er vi vældig sårbare. Og jeg tror, vi skal passe på, at vi ikke får Kim Vilfort på højre fløj og Henrik Andersen på venstre fløj alt for langt foran bolden, så man ikke kan spille den frem, men bliver nødt til at løbe med den. Og hvis vi så får et boldtab på midtbanen, så er der helt åben bagved. Så er vi dømt til at være i undertal. Og hvad der er værre, vi er ude af stand til at lukke af i siderne. En anden ting, vi måske skal passe på, det er afleveringer på tværs, i hvert fald alt for mange afleveringer på tværs på egen banehalvdel. Det lige pludselig så hugger de altså til modstanderne, og så er man solgt. Offside på Kolivanov.
Lars Olsen. Og så er der bagved ham dækket af, hvis vores sweeper skulle tabe bolden. Nå, går vi igen nede for at tage del i opspillet. Det er nemlig derfra, at han skal være med i spillet. Han skal holde svar, have mange boldberøringer, så det er ham, der bliver styrmand på landsholdet. Ja, vi talte jo lidt om tempo før kampen, og man må sige, at tempoet er taget lidt, for ikke at sige en hel del, ud af kampen i øjeblikket. Flemming Poulsen i luften på dette indkast. Det er også sådan lidt af en balanceagt i disse testkampe, så kort før en turnering, hvor man gerne både vil have prøvet nogle ting af, men samtidig ikke have afsløret for meget. Der ser mange spioner på tribunen i dag. Simpelthen fordi Danmark er kommet med, og man har slet ikke interesseret sig for holdet, og har derfor ikke ret meget stof på det danske hold, og samtidig kan man så kigge SMG efter i sømmene. På samme måde kan vi da sige, at der også sidder en del opkøbere, både fra tyske Bundesliga-klubber og engelske klubber, blandt andre Kenny Douglas, Liverpools tidligere manager, nu manager for Blackburn, der netop har kvalificeret sig til den engelske første division. Så det danske landshold er lige pludselig blevet interessant, og det er jo meget rart, så er det også sjovere at have med det at gøre. Alani Gaf som central person. Kanchelski ind over, og der har vi så store Vilfort, der rager godt op ved den fjerneste stang. Og bringer Danmark foran 1-0. Godt set af Bent Christensen. Ja, glemmer det udført. Man ser her, hvordan han går uden af målmanden med det samme. Meget sikkert lægger den ind i det tomme mål. Det er ikke helt let detalje, fordi vinklen bliver lidt spids, og han skal faktisk skyde første gang. Men det er glemmer det udført. Og i øvrigt også et flot forarbejde af Flemming Poulsen, som presser den. Ja, hvad hedder sådan en SNG-forsvarer? Russisk forsvarer, kalder vi dem det? Det kan vi kalde dem, ja. Og så har Bent Christensen 50% forstået på den måde. Det er hans 16. landskamp, og det er hans 8. mål. Var jo rigtig i målhumør i vores EM-kvalifikationskampe sidste år, hvor han scorede 2 nede i Jugoslavien og også mod Østrig. Men fortjent synes jeg, at danskerne får denne opmuntring efter den uimponerede indsats. Over for kollegaerne, altså
EM-deltagerne fra SNG. Og typisk er Ben Christensen med næse for chancerne, udnytter fejl hos modstanderne. Kan vi gøre det igen? Her kører Bent i hvert fald. Han har Flemming Poulsen med på højre fløj. Brian Laudrup tilbyder sig deroppe. Aflevering. Godt set af John Jensen, hvis Laudrup kan nå den. Det kan han sagtens. Følgende aflevering til Ben Christensen. Ja ja, fantasi med i spillet. Det gør ingenting. Lars Olsen var med helt fremme. Henrik Andersen tryk bare af. Så vi får afsluttet vores angreb. Men absolut pænt dansk spil igen her. Efter døde vande i 10 minutter og kvarter, så er vi ligesom kommet lidt ovenpå igen, og det var fortjent. Og en god opmuntring, at vi kom foran 1-0 her. Modstandernes træner, Anatoly Bischovets. Selvom det selvfølgelig altid er rart at komme foran en fodboldkamp, så er det bestemt ekstra rart netop i en fase af kampen, hvor man så småt ikke helt har kontrol over den, og modstanderne er ved at blive sig ind i kampen. Og nu har vi Brian igen. Så kan vi køre igen til venstre. Ja, det var som om de var ved at komme ind. Ja, de havde, som vi talte om, fået taget luften ud af kampen, og sådan et mål her, det giver jo kampen ekstra liv, og bestemt er det rart, både taktisk og også selvtillidsmæssigt, at komme foran og så komme ind og spille kampen igen på egne præmisser, og det er det, vi gør lige nu. Endelig om til Ben Christensen fri igen. Vælger det korte hjørne, og en flot aflevering fra Flemming Poulsen bragte Ben Christensen helt fri, da kunne vi være kommet på 2-0. Ja, en udmærket afslutning af Bent. Der har jo været lidt diskussion om hans berettigelse i startopstillingen på baggrund af en ikke helt vellykket sæson i tysk Bundesliga-fodbold. Men det er jo sådan med den type fodboldspillere, som Bent er, at selvtilliden kan komme lige så hurtigt, som den er forsvundet. Og derfor kan det mål, han har lavet i dag, det kan vise sig at være ganske nyttigt, ikke alene for ham, men for hele det danske hold i de udfordringer, som kommer i næste uge. Ja, han går til sydenheden i meget fin spænd med Flemming Poulsen, i det de begge to bestiller noget og rykker på tværs, og det er netop det, der giver huller helt i front, og der har vi så vores bagfrakommende spillere til at udnytte det. Lidt juske aflevering denne gang fra Brian Laudrup, ville have spillet Vilfort indenom, men for blødt. Og det er Igor Dobrovalski, der slår til bolden med hånden. Vi har en udskiftning hos SNG. Ud skal gå nummer 3. Tadatse. Og ind skal vi have
Nummer 20, Andrei Ivanov, spiller for Spartak Moskva. Mangler 4 minutter af første omgang. Fører 1-0. Danskerne på målet af Bent Christensen. Godt hættet af Vilfort. Så river Flemming Poulsen igen tynd ud. Vilfort tilbyder sig på højre fløj. Og Bent Christensen op denne gang på stolpen. I det rigt angrebsspil. Godt søgt hen til den korte stang af Bent Christensen, der dermed kan nå bolden. Synd, han ikke fik scoret her. Ganske glimrende angrebsspil. Og hvor vi ser, at at kunne skabe målchancen som her, det kan man faktisk gøre tre mand alene, når opspillet er rigtigt bagfra. Og det er derfor vigtigt, at Vilfort og Henrik Andersen ikke kommer til at ligge for højt i opspillet, og dermed blokerer løbemulighederne for de to meget bevægelige Flemming Poulsen og Bent Christensen. Vi så også, at bolden i det angreb, vi havde lige før, blev slukket nøjagtigt på det rigtige tidspunkt, og også med den rigtige hastighed til den spiller, der skulle have den. Glimrende timing og glimrende rytme, og et stort arbejdspind, som også er Kim Vilfort, som lige nu har været nede og klar ærterne i forsvaret. Øjeblikket forinden har han været oppe og slå en næsten målgivende aflevering, næsten helt fra modstanders mållinje. Og det er et løbepensum, som er en opløftende ting at se i dag, fordi det får vi helt klart brug for. Det er de barske krav til nutidens fodboldspillere, at de skal kan kunne det hele, og helst på en. Flemming Poulsens løbesvæk er nummer 4, Zweipa. Og det er spørgsmålet, om der er frispark der. Men okay, lad os lige prøve at se situationen her, hvor Brian Laudrup går ned og i hvert fald har helt på bolden. Men det kan selvfølgelig være Christoph, der er kommet til at skubbe i ryggen på samme tid. Richard Møller Nielsen i agter. Og der faldt for løs dansk opdækning. Var slet ikke klar, og det er noget af det, man skal være, for der er ingen tvivl om, at vi vil komme ud for, at modstanderne vil tætte disse frispark lynhurtigt, inden opdækningen er kommet på plads. Alle dødboldsituationer er meget, meget farlige i fodbold på det her niveau. Og vi har jo en gammel skødesøn i dansk fodbold med, at vi småsover lidt. Specielt når vi selv har lavet sådan en frispark, så har vi alt for lidt opmærksomhed i positionerne, når vi kommer på plads. Og det er der ikke råd til normalt. Men her slap vi med skrækken. Brian Laudrup ved at komme igennem efter dette udmærkede angreb med Bent Christensen, Flemming Poulsen og John Jensen som mellemstationer. Fortjente klapsalver til det danske landshold her, hvor vi kører på det sidste minut i første halvleg. Har ydet en god spillemæssig præstation med hensyn til spilleglæde, fantasi, afslutninger, og der er også blevet bestilt noget. Her er det Lars Olsen, der laver frispark. Og det er ganske rutineret at lave den situation, fordi hvis han bliver afspillet i den situation, så har vi faktisk ikke nogen gardering nede bagved, så det var, om jeg så må sige, et af de professionelt veldokumenteret frispark, hvis man må bruge det udtryk. Og så frispark. Kører vi igen. Så er Bent Christensen med igen, og der kan sparkes. Ja, det er ærgerligt, men ellers igen. Godt kontraindgreb fra danskerne, Bent Christensen og Brian Laudrup.
Og vi kan godt sige her mod slutningen af første halvleg, hvor vi fortjent fører 1-0, at det har været en opløftende dansk indsats med til tider Brian Laudrup som den store spiller. Helt bestemt. Normalt er det jo en gang mellem sådan, specielt med sådan nogle sidste forberedelseskampe inden en stor turnering, at forventningens glæde er den største. Jeg husker også vores berømte hold tabe 0-3 til Sverige i Idrætsparken før de store turneringer, så det her har været klart en opløftende første halvleg. Og vi vender tilbage, når anden starter. Det har Lars Olsen der ret i. Der kunne godt have stået mere, men vi må også sige, at vi har blundet et par gange i forsvaret, så måske 2-1. Det ville ikke have været helt uretfærdigt, men i hvert fald i orden, vi fører. Her har vi lidt statistik og boldbesiddelse. Det er den øverste. Det er ikke en ny afstemning om unionen, selvom tallene omtrent passer. Men altså 51% til Danmark, 49% til SNG, og vi kan også se, at vi har haft flest skud på mål, 8 mod 5. Fører klart i hjørnespark. Og det vi ser længst nede, det er mistede bolde, og det passer vist også meget godt i en jævnbyrdig første halvleg. Men ellers disse statistikker, det er jo ikke altid, man kan bruge dem til at være den, men det giver vel et ganske godt billede af en som jeg siger, lige første halvleg, Niels Christian. Jo, statistik, det er jo som, hvad skal man sige, en fuld mand og en lygtepæl. Det er meget godt at holde sig til, men tjener ikke meget til oplysning. Og her har vi så Johnny Mølby, der er sat ind i anden halvleg. Spiller for Vejle, har haft en lille flirter med fransk fodbold til Nang. Og han skal så ind og prøve at være med. Ja, det er, så vidt jeg kan se, Flemming Poulsen, som er blevet i omklædningsrummet i halvlegen. Og det betyder jo nok, at Brian Laudrup bliver skubbet helt frem i forreste række. Godt af store Kent Nielsen, landskamp jubilæum med 50. Ja, det må man formode. Her har vi Brian Laudrup op og være tandem sammen med Bent Christensen. Kører igen selv. Mølby med fremme. Johnny Mølby altså. Og en god åbning af de sidste 45 minutter med et skud af Brian Laudrup her i det første minut. Men det kan være fornuftigt at spare Flemming Poulsen, der selv mener, at han er lidt nede i øjeblikket, men som i hvert fald har ydet en stor arbejdsmæssig indsats i første halvleg. Der er ingen grund til at slide på depoterne. Lad spillerne køre, hvad de kan, og så lad dem også få det hvil, der skal til for, at de virkelig er oppe på mærkerne og har både kræfter og lyst til at spille fodbold, når det går for sig i Sverige. Også russerne har skiftet ud i pausen. Tilsyneladende målmanden, nummer 12, Tjatjasov, der er taget ud. Og ind er så kommet naturligvis reservemålmanden, Dmitrij Karin. Ude i marken er det nummer 16, Dmitrij Kuznetsov fra Espanyol i Barcelona, der er kommet ind. Her har vi indskiftet Kuznetsov. Og ud er det så spilleren med nummer 13, der lå helt fremme, Kiri Jakob, der er taget ud. Men her så vi lige et glimt af den nye målmand. Ja, det kan jo være, at der er nogle af seerne, der undrer sig over, at man sådan skifter ud på livet løs i betragtning af, at de allerede skiftede en spiller ud i første halvleg, men det er jo en friendly game, og det er aftalt, at man kan skifte fire i nødstilfælde fem spillere
Det er nok målmanden, man tænker på her, så man får lejlighed til at prøve forskellige opstillinger i en sådan forberedelseskamp. Det kan godt give lidt uro i anden halvleg, men lad os nu se, om vi ikke kan få lidt snit og fasong over det, ligesom der var momenter i første halvleg. Ja, bare det ikke ender i den slags udskiftninger, som vi så før. Var det VM i 90, da Danmark spillede mod Tyskland, og hvor Hans Beckenbauer brugte en 22 spillere, fordi alle skulle ind og have chancen på landsholdet, og det er selvfølgelig en hån mod tilskuere og også mod spillet, kampen. Men en 3-4 stykker, det sker der intet ved, og da det er sket i pausen, ja, så må man formode, at spillerne har fået at vide, hvad deres opgaver er, så vi også kan få rytme over det i anden halvleg. Ja, på det danske hold tror jeg ikke, at man skal forvente masse udskiftninger. Richard Møller Nielsen sagde, at han formentlig ville lave udskiftning i pausen, og det har han jo fulgt op med at sætte Johnny Mølby på banen. Og så kan vi forvente en, formentlig to udskiftninger i løbet af anden halvleg. Lidt afhængig af, hvordan spillet går, lidt afhængig af, om der opstår småskader, og måske også lidt afhængig af, hvordan kampen udvikler sig. Lars Olsen, der er plads indenom. Det er en lang bold i stedet for til Ben Christensen. Klar til chance efter sløset spil af nummer 5, Ole Kutnesov hos SNR eller SNG. Og derved var vi igen lige ved at få scoret. Her var der spillet 5 minutter af anden halvleg. Ben Christensen, sandelig farlig i aften. Men vi så jo også i første halvleg, da nummer 3, Tadatsa, lagde for kort tilbage, og Ben Christensen smuttede imellem og scorede. Ja, kort tid efter blev han taget ud. Den russiske spiller, der er ikke tid til barmhjertighed. Man kan vel også godt sige, Niels Christian, at i det øjeblik, man laver et par udskiftninger, så er man vel også med til at forvirre de spioner, der sidder på tribunerne. Det er lidt sværere at give, eller at få et billede af holdets reelle styrke og opstilling. Ja, det kan du selvfølgelig have ret i. På den anden side, så giver man så også spionerne mulighed for at kigge hele spillermaterialet igennem, sådan at man ikke lige pludselig har mulighed for at komme med en joker, der kan overraske dem i forud for en kamp i turneringen. Men nu er det jo sådan, at de folk, der sidder her på tribunerne, er gamle rotter i faget. De har allerede notesbøgerne fulde af oplysninger om den danske spilletrup. Kender dem også fra de respektive turneringer. Men det er klart, at de gerne vil se lidt på, hvordan holdet hænger sammen, og hvad der er for muligheder, man kan vente sig fra det danske hold. Chalimov. Og så er der bonus til SMG nede hos Peter Schmeichel, lidt løst af det danske forsvar. Kom ikke i vejen for dette indlæg, og her hvor der er spillet 7 minutter af anden halvleg, der er det nummer 15, Kolibanov, der har udlignet til 1-1. Her indlægget fra eller bolden fra Chalimov springer fra den ene russiske spiller hen til Kolivanov og 1-1. Ja, det er et af de eksempler, som er næsten er klassiske. Man får lokket den frie mand i forsvaret, i det tilfælde her Lars Olsen, helt ud på højre flanke. Garderingen mangler i centerforsvaret, og når man så ikke får fat i bolden ude på siden, og den kommer ind i centerforsvaret, så er man på mellemhånd, og der mangler opbakning og gardering. Og et kort træk til siden kan bringe en angriber fri foran mål, som vi ser her. Og det er noget, som det danske hold selvfølgelig skal være vældig opmærksom på, for det bliver med det samme straffet af på det her niveau.
godt blive en anden halvleg, hvor råstyrke og manglende kræfter efterhånden, som kampen skrider frem i den temperatur her i Brøndby i aften, hvor det bliver ret så afgørende. I hvert fald vil det være imponerende, hvis danskerne også her kan gå op og blive nogenlunde spilbestemmende. Kanchelskis målscorer Kolivanov. Og her er manden, der lagde op til målet, Sjalimov. Det ville have været rart at have haft det mål. Ben Christensen var lige ved at score i begyndelsen af anden halvleg, så han til at tære på. Ja, det er jo altid rart at få så meget udbytte som muligt af chancerne. Men skal vi se med testerøjne, er det ganske interessant at se, hvordan holdet nu får stabiliseret sig. Den russiske udskiftning, hvor Kuznetsov kom ind i angrebet, giver nogle omstillingsproblemer for Kent Nielsen og John Sivebæk. Og det kræver lige, at de rimelig hurtigt kommer på plads. Sivebæk ligger i øjeblikket og flyder lidt. Og skaber også denne her chance, fordi han ligger meget højt op på banen. Det ser han ikke kan se, det er, at det er først nu, han kommer tilbage i straffefeltet. Og det er vigtigt, at man ved modstanderudskiftninger hurtigt får justeret sine positioner i forsvaret, for ellers så kan det altså hurtigt gå i opløsning. Ja, de huller, der opstår bagved en John Sivebæk, er russerne jo hurtige til at udnytte. Det har vi set. Man spillede 10-11 minutter af anden halvleg. 1-1. En af Christoftes lange diagonalafleveringer. Sidst vi så sådan nogen på landsholdet, var det Søren Lerby, der kom med den. Og så kører vi igen. Nummer 6, Sjalimov. Ja, det er uhyre for mange russisk spil, det her, hvor vi netop bliver overspillet i vores højre forsvarsside. Fordi Sivebæk kommer på mellemhånd, og både Vilfort og Johnny Faxe Jensen ligger for højt oppe. Godt brudt af John Sivebæk. Men i øjeblikket lidt for mange boldtab, synes jeg, når vi har bolden i sikre positioner. Mangler folk i højre side. Der kommer Vilfort. Jeg tror, det er meget betydningsfuldt, hvis det danske hold finder et tempo, der passer holdet her i anden halvleg, en rytme, der passer, så vi ikke kommer til at spille på russernes præmisser. Sådan har det set ud i anden halvleg indtil nu. Det lykkes russerne at lægge et ganske effektivt midtbanepres, som vi ikke rigtig kan spille os ud af. Og det er fordi vi igen i denne her fase kommer lidt i undertal. Det bliver overladt til Kim Christofte på venstrekanten at være spilbestemmende. Og næsten det meste af det danske hold ligger så foran ham og er for let at dække op for russerne, der også kan gardere sig for hans afleveringer. Vi skal prøve at komme i overtal på boldsiden, og så med fornuftige, helst førstgangsafleveringer, spiller os ud og så sætte tempo og rytme på vores opspil. Kent Nielsen forlænger. John Faxe. Thank you.
Dobrovolski. Kutnesov har spillet helt fri her. Men vinket for offside, det kunne vi være glade for. Det lignede ellers også et strafspark mod nummer 7, Mikhail Tjankov. Ja, udgangspunktet for den situation, der opstår, er igen en undertalssituation på det danske hold i vores højre forsvarsside. Et glimrende skift i modsat side, og så er der faktisk åben for pingpongspil.